Hvordan får jeg mit hjul af, når jeg nu kører med TrueAxle? Nu findes den her model her, og der tænker du, okay, det er bare her, og så drejer rundt, og det sker ingenting. Og det er klart, den har en lille indfræsning her. Så prøv lige at skubbe den ned der, og så får du bid, og så kan du dreje. Og det du skal gøre nu her, du skal selvfølgelig have drejet den helt fri fra gevind, og så skal du have den helt ud. Du kan ikke lade den sidde herinde, og så kan du tage dit hjul af. Husk at have fokus hernede med dine bremser. Du kan ikke trække bremsen, når du har hjulet af, så kan du lave ballade. Og når du sætter hjulet på igen, så har fokus dernede ved skivebremsen, så du får den ordentligt på. Nu vil jeg lige vise dig, det findes også andre modeller. Nu har jeg for eksempel sådan en her. Og så kigger du over på dit forhjul og siger, hov, hvordan får jeg nu mit forhjul af? Hvis du har lidt tålmodighed, så trækker du ud i den her, samtidig med at du nokker den lidt, så kan du få den helt ud. Prøv at se, hvor smart. Og så kan du bruge den her til forhjulet. Det er jo faktisk bare en helt almindelig Umbraco, og de findes i forskellige størrelser. Det er alt efter, hvilken cykel du har. 4 og 5 år, mener jeg det er. Du har et multitool selvfølgelig, og altså køber du også det. Velkommen ved Dannebergs Røde Kro. Har du brug for mere info, så kontakt os.